Mit navn, det er Tove Ditlevsen. Bedst sælgende danske forfatter siden Karen Blixen. Den bedst skrivende siden er man bare. Er det ikke dig, der får gæster? Jo. Hvem kommer? Rifbjerg. Han vil jo bare i bukserne på dig, ikke? Faktisk, så har han allerede været. Det der, det ved du godt, du lige er nødt til at fortælle mig lidt mere om. Han var mild og ivrig. Jeg sætter maden frem. Gæsterne kommer om et øjeblik. Don't know why. Ser du godt ud? Du er min yndlingsfitte røv. There's no sun up. Dag, Victor. In the sky. Hvad med en snaps, som man selv har finansieret? Kunne man da. Stormy weather. Du minder lidt om en stor, tandløs baby, der bare har ventet på at tage tøjet med en kone. Nej. Du kunne knap nok noget ned af Vestervoldgade, før han trak mig over i sofaen. Dit svin. Jeg er kommet for at diskutere litteratur. Så må du sgu tage dig noget mere sammen. Strindberg, han står her sammen med alle de største nordiske. Hvor står Tove? Burde hun ikke stå der? Sammen med de største? Tove har sin egen plads. Hun skriver ikke mere. Hun kan efterhånden kun skrive, når hun er indlagt. Slemme, slemme Tove. Altså, manden er jo psykopat for fanden. Du skal gå fra ham, Tove. Jeg tror, jeg går ind og ringer til Elsa Grejs og siger, at frelseren er kommet. Du kan rende mig. Ej, for helvede, du går. Du må ikke gå nu. Nu bliver det interessant. Hende er det kun Victor og mig. Hvad fanden er I for nogle mennesker? Der er det ikke mere! Hvad er det, du laver? Der er sygdom. Nej. Men du bliver til kaffen, ikke?